Ole, hvorfor er det fedt at bo i Hornsyld? Det er da ganske enkelt, fordi Hornsyld har det hele. Vi har et super dygtigt erhvervsliv, vi har et fantastisk foreningsliv, vi har et godt sammenhold, vi har alle mulige faciliteter i den her by. Og først og fremmest så har vi det, der skal skrue hele indholdssiden sammen, nemlig nogle fantastiske borgere hernede, som virkelig gør noget for at holde sammen på byen og udvikle.